Havørred fiskeri er en millionforretning for flere fynske kommuner, men manglen på havørred har i de seneste år truet den industri. Men nu er de på vej tilbage med en helt særlig metode. Det handler om ørredens æg, det orange guld. Mikkel Arnoldsen gør sig klar. Nu går du på den ene side. Der skal fiskes efter havørred i Vejrup Å med strøm. Fiskene bliver tiltrukket og så lammet af 220 volt, der bliver sendt ud i vandet. Så vi har fanget tre, og det ser ud til at være damer alle sammen. Det er kun i november måned, havørrederne kan fanges. Og det er vigtigt at få så mange som muligt i nettet. Der kommer rigtig mange turister her til Fyn, og de kommer og betaler for at få lov at fiske. De kommer og lejer sommerhus her og sådan noget. Så det rent økonomisk betyder det rigtig meget, og så betyder det rigtig meget for fiskebestanden selvfølgelig. Efter et par hundrede meters elektrofiskeri er kassen fyldt. For 50 stykker måske. De bliver sat på ladet af en bil og kørt til skolen i Odense. Tager fisken ikke skade af det her? Nej, det gør det ikke. Selvfølgelig skal man passe på dem. De skal ud i naturen igen. Men så derfor så skal man jo være omhyggelig, når man håndterer dem. En hund på 49. Her skal det udvindes. Det hele drejer sig om. Først bliver hunderne tømt. Så hannerne, og til sidst blandes det sammen. Befrugtningen sker umiddelbart hurtigt efter. Her i skolen er der 1 liter befrugtede æg, eller 10.000 styk rundt regnet. På en måned bliver der samlet 700.000 æg, og det er der penge i. Og en han på 51. Havørredfiskeriet giver 40 millioner kroner i kassen om året i de fynske kommuner. Der er 20.445 cirka i det kar her. 16 måneder går der, før det orange guld er klar til at blive sat ud som små fisk. Når de indfangede fisk har leveret, bliver de kørt tilbage til deres rette element. Det er en oplevelse. Altså, gør hvad vi kan for at hjælpe fiskene. Og projektet vil lige så er støttet af de fynske kommuner og Danmarks Sportsfiskerforbund.